spist et æble? Det er sikkert ikke så lang tid siden. Spist et æble? Men hvornår har du sidst plukket et æble fra et træ? Men hvornår har du sidst plukket et æble fra et træ? Hele året. Et æble om dagen er sundt hele året. Derfor er det godt, at vi kan ikke få danske æbler hele året. Derfor er det godt, at vi kan købe handelsvarer på det globale marked. Fødevarer ved at importere fødevarer fra udlandet, kan vi få fødevarer, ved at importere fødevarer fra udlandet, kan vi få de samme fødevarer hele året i Danmark. Og vi kan vælge mellem de samme fødevarer hele året. Og vi kan vælge mellem fødevarer ud fra pris og kvalitet. Vi har glæde af den internationale handel med fødevarer. Så heldig er den fattige befolkning ikke i mange lande, hvor det kniber med at skaffe føde nok. Æbletræet er verdens vigtigste frugttræ. Der høstes omkring 58 millioner tons æbler årligt i verden. I Danmark høstes der ca. 19.000 ton. Det danske klima egner sig godt til dyrkning af æbler. Der er æbletræ i mange haver, og der produceres æbler til salg og fremstilling af juice på æbleplantager rundt om i landet. 3/4 af de æbler, der spises i Danmark, kommer fra udlandet. Der importeres mange æbler fra andre europæiske lande, f.eks. Italien, Frankrig og Tyskland, men der importeres også mange æbler fra Sydamerika. USA er verdens største producent af æbler. Danske æbler kan ikke holde sig friske hele året. Derfor er vi nødt til at importere æbler forår og sommer. Vi importerer også æbler, fordi de kan produceres billigere i andre lande. Æblernes holdbarhed kan forlænges med 2 til 3 måneder ved at opbevare dem i kølerum, og endnu længere ved at opbevare dem i et såkaldt CA-lager, der er et rum med en kunstig atmosfære, med mindre ilt og mere CO2. Når der er mindre ilt, rådner æblerne langsommere. Æbler dyrkes i æbleplantager, hvor jorden gødes og der sprøjtes med pesticider, der forhindrer svamp, skadedyr og ukrudt. Danske æbler sprøjtes over 20 gange i løbet af sæsonen. Det gælder så ikke for økologiske æbler, der ikke må sprøjtes med pesticider. Brug af gødning og pesticider er med til at sikre et stort udbytte per hektar. En hektar svarer til knap 2 fodboldbaner. Jordbund, klima og valg af æblesorter spiller også en stor rolle for udbyttet. Når mange lande syd for Danmark har en større produktion per arealenhed, skyldes det især et varmere klima. Overdreven brug af sprøjtegifte fører desværre til forurening af jord og grundvand. Der er også fundet giftrester i frugt, men i de fleste tilfælde i små mængder. Økologiske æbler er dyrket uden brug af kunstgødning og pesticider, så forurening af jord og grundvand undgås. Man kan også være sikker på, at økologiske æbler ikke indeholder giftrester. De økologiske frugtavlere er nødt til at finde alternative måder at begrænse sygdomme og skadedyr. Det kan fx være ved at plante frugttræer ved siden af planter, der virker afskrækkende på skadedyr, eller ved at udsætte nyttedyr, der afskrækker eller æder skadedyrene. En af økologernes største problemer er at undgå, at æblerne får skurv. Der er mørke pletter på æblerne. Skurv skyldes svampeangreb. Det er ikke farligt at spise æbler med skurv, men skurv gør æblerne mindre holdbare, så de rådner let. En måde at nedbringe antallet af æbler med skurv er ved at dyrke arter, der ikke så let bliver angrebet. Derfor arbejdes der på at udvikle nye æblesorter. Rundt omkring i danske haver findes mange æblesorter. I Danmark har der været over 300 forskellige sorter. Nogle af de gamle sorter er ved at forsvinde. Til gengæld kommer der nye til. Det skyldes, at man hele tiden prøver at fremavle æbler med bedre udseende og smag, længere holdbarhed, større modstandskraft mod sygdomme, skadedyr og skurv. Der har foregået en forædling af æbler lige siden stenalderfolk samlede vilde æbler i naturen. Det er sket ved at udvælge de bedste sorter til dyrkning. I dag laver man forsøg med at pode forskellige æblesorter. Det gør man ved at fastgøre kviste fra en anden æblesort på en modertræ. De æbler, der sælges flest af i dag, er fremavlet ved podning. Kravene til holdbarhed, størrelse og smag har gjort, at der kun dyrkes 6-7 æblesorter til salg i Danmark. Omkring 70% af æblerne på verdensmarkedet og stort set alle danske æbler sælges som frisk frugt. Resten bruges til presning af juice. Den æblejuice, vi drikker mest af i Danmark, er importeret. En stor del importeres som koncentreret saft i store tønder. Der findes dog også små æblemosterier i Danmark,
hvor danske æbler presses til juice. På mosteriet presses æblerne til saft, hvorefter saften pasteuriseres for at opnå længere holdbarhed. Pasteuriseringen består i, at saften varmes op til 80 grader Celsius. Herefter kan juicen holde sig uåbnet i knap et år og 3-4 dage åbnet i køleskabet. Har du tænkt over, hvad du har spist til aftensmad? Et dansk aftensmåltid er ofte sammensat af kød, salat eller grøntsager, og kartofler eller ris, pasta eller brød. Ved valg af råvarer og tilberedning kan måltidet varieres på mange måder. Det er med til at sikre, at kroppen får tilført de nødvendige kulhydrater, protein, fedtstoffer, mineraler og vitaminer. Kartofler, ris, pasta og korn består mest af kulhydrater og udgør basisføden i de fleste måltider i Vesten. Korn males til mel og bruges enten til grød eller brød. Det er billig føde de fleste steder. I den rige del af verden har vi råd til at vælge mellem forskellige slags basisføde. Andre steder er føden mere ensidig og lokalt dyrket. Hvilke afgrøder der dyrkes er i høj grad bestemt af de naturlige betingelser for landbrugsproduktion, klima, vand og jordbund. Den vigtigste basisføde i verden er kornsorterne ris, hvede og majs. Ris er især udbredt i troperne og subtropiske områder, hvor der er rigeligt med vand. I Sydøstasien er ris den absolutte vigtigste basisføde. Hvede er især udbredt i den tempererede klimazone. Majs er især udbredt i den subtropiske klimazone. Mangel på vand og næring kan begrænse dyrkningsmulighederne, medmindre der kunstvandes og kunstgødes. En løsning for de lokale bønder i tørre områder er at vælge afgrøder, der kan klare sig med kun lidt vand. I Sahelområdet syd for Sahara er hirse og sagnon udbredte afgrøder, der udgør basisføden for mange mennesker. En anden mulighed er manioc, der giver et godt udbytte selv på næringsfattig jord. Manioc kan ligge i jorden i 4 år inden den høstes. Derved kan der være med til at sikre befolkningen overlevelse, hvis høsten slår fejl. Grøntsager dyrkes de fleste steder i Vesten. Forskellige grøntsager egner sig til dyrkning i forskellige klima- og plantebælter. Desuden dyrkes mange grøntsager i drivhuse. Der dyrkes grøntsager i drivhuse så langt mod nord som i Island. Varmen fra den vulkanske undergrund giver billig energi til produktionen. Kød udgør de fleste steder en mindre del af føden. Kød er som regel dyrere end korn og andre basisfødevarer. Kød er rig på protein, som er nødvendigt for kroppen. Protein kan dog skaffes ved andre fødevarer, f.eks. æg og bønner. Mange mennesker ønsker ikke at spise kød. Muslimer spiser ikke svinekød af religiøse årsager. Vegetarer ønsker ikke at spise kød af etiske og moralske årsager. Bønder har ofte flokke af kvæg, geder eller får i områder, hvor den naturlige plantevækst er græsser. Dyrene lever af den naturlige plantevækst. For at skaffe føde nok til deres dyr, må bønderne flytte fra sted til sted. Folk, der flytter fra sted til sted, kaldes for nomader. Nomaderne lever af kød, mælk og skind fra deres dyr. Der er kun få af de oprindelige nomader tilbage. Nomaderne er under pres, fordi flere og flere af deres græsgange opdyrkes og privatiseres. I dag er produktionen af animalsk føde effektiviseret, f.eks. ved at samle svin, fjerkræ og kvæg i farme, hvor de opdrættes. I staldene kan produktionen styres og kontrolleres. Med dette forløb skal du lære om, hvordan æblet dyrkes og forarbejdes, hvad den mad, vi spiser, indeholder, hvordan man har skaffet sig føde op gennem tiderne, hvilke typer landbrug der findes, hvor og hvordan man fisker, hvordan fødevarer globaliseres, og at der faktisk er mad nok i verden.